og vi er godt ved at være klar til aftenens 8. kamp. Vælter vægt uge 19, 4x2 minutter. Og vi har i det røde ringhjørne, Josef Tretnik fra Tjekkiet. Og i det blå, Yassim Noli, Flokseklub, Ene Vindøs. Ja. Kamplærer, Jan Guldberg. Ringen fri. Første omgang. I det røde ringhjørne har vi Josef Tretnik fra Tjekkiet. Han er 23 år gammel, og han har bokset 15 internationale kampe. Damer og herrer, Josef Tretnik fra Tjekkiet. Yeah.
kom så, giv dem en hånd. I det blå ringhjørne, der har vi Kasim Oli. Han er 18 år gammel, bokser i aften, hans kamp nummer 38. Han har blandt andet vundet guld ved Vestjysk Boksekup i 2005, så er han just begyndermester i 2006, og så var han sølv ved Øresundskup i Malmø, og så har han vundet guld ved Hancock Boksekup 2006, og guld ved Jyske Mesterskaber 2007, og han er dansk ungdomsmester 2007, og så har han vundet sølv ved HSK i 2007, og så har han vundet guld ved de danske mesterskaber for U19 i 2009. Mine damer og herrer, Kasim Oli, Bokseklub med Ingen Vink og Esbjerg. Ringen fri! Tredje omgang. Downtown, Køreskole, Esbjerg, Offshore Base og Liggervæsen.